femcifrede beløb og laver penge nu. 18.000 kroner, vi snakker hver måned. Så put jeres hænder op, jeg er blevet rig. Har fået et voksen job. Jeg handler ikke Kvickly nu, ikke mere Netto. Køber den store plastikpose, den med hank. Formoden avocado, skal ikke vente nu. Hvis jeg vil have guacamole, ja, så kan jeg mose den nu. Yeah. På Netflix står mit eget navn. Det er min helt egen account. Jeg glæder min ex. Vinker farvel til SU. Aldrig mere billig ketchup på en pasta skrue. Nu er det Bovee. Jeg er rig. Rosin til hav og grøn. Jeg er rig. Tak til jer for byen. En gang i mellem. Jeg er blevet rig. Voksen rig. Jeg har skiftet frisør til en der ikke er min mor. Men jeg får ikke længere rester med hjem. Jeg køber ben til min seng. Få gardiner op og hæng. Nice. Nu kan jeg sove længe. I hvert fald når det er weekend. Bestiller en pakker til døren i stedet for pakkeshop. For nu kan jeg spendere de ekstra 10 kroner. Men det blev ikke leveret, så henter jeg i pakkeshop. Men det er stadig fedt at have en voksen job. På Netflix står mit eget navn. Det er min helt egen account. Nu har jeg købt et æggebær. Jeg skal ikke spise æg fra et chokolads mere. Se mit æggebær. Jeg er fint. Jeg kan endelig se en kontaktlinse. Slap dig spejl på et se. Jeg er rig. Rund til DSB. Orange. Hele spisebord. For IBM. Skulle rucola. Skal jeg ikke have. Du har blivet sær. For Dr. Røntgen. Ja, jeg er rig. Voksen rig. Nu lader den nu, nu lader den ikke. Nu lader den nu, nu lader den vist. Jeg vender den om, det virker ikke. Den lader nu. Men det kræver, jeg holder ledningen præcis sådan her. Og det kan ikke blive ved med at